Det er lige rundt om hjørnet. Velkommen til Udstødt, hvor jeg endnu en gang har en uh, tidligere Jehovas vidne i studiet, det er Anders... <laughs> Nå nej, Anders, du har aldrig været i Jehovas vidne mm. jeg, har været en, øh, jeg har været i Folkekirken, men ikke været troende. Altså, jeg, jeg blev konfirmeret for gaverne. Det var det. <laughs> det kommer vi nok til at snakke om der, øh, om, omkring dit liv. Men Anders Jernholm, han er jo, som jeg lige har skrevet op på skærmen her, journalist, stand komiker, forfatter, foredragsholder, politiker, radiovært. Stifter af artistisk selskab og medstifter af Eftertro. Jeg har ikke stiftet artistisk selskab. Medstifter? Heller ikke. Heller ikke? Nej, nej, artistisk selskab eksisterede længe før jeg kom til. Nå, okay. Men du er stifter, eller medstifter af Eftertro i hvert fald? Ja. Som ikke har noget med hinanden at gøre, det kommer vi til at snakke om. <laughs> øh, glødende antiteist. Ja. Og Liverpool-fan. Øh, ja, fordi min bror er det. Ja, det var det. Okay. Og hvor ved jeg det fra? Ja, hvorfor har du gravet sådan noget fra? <laughs> Fordi jeg har læst din bog Efter tro ah, Og der ja. brugte den som eksempel Hvorfor du egentlig er blevet Liverpool fan Og det handler jo egentlig om at påvirke den udefra ikke? Det var et broren Så ja. du også det i dag Lidt eller hvorfor du blev Jehovas vidne Der var nogle hyggelige mennesker at hænge ud med ja. Hvis man hævdede på Jehova Ja Godt være, jeg er, nu jeg tænker over det, hellere ville være Liverpool-fan end vokse op i Jehovas men ja, det, det var jeg egentlig også men det, det... på den anden side har det også gjort mig til det, det menneske jeg er i dag, så man må få det bedste ud af det nå og så er du forfatter der til øh, bøgerne, øh, du er jo ateist mm. efter tro yes og så har du også lavet du havde det der program der på Radio 4 hvor du også snakkede om tro kontra ikke tro, og fik meget troende mennesker ind i programmet. Ja, Gud fader bevares, hvor jeg gav nogle af mine modstandere mulighed for at, at komme med deres kritik, og så tålmodigt prøvede at se, om jeg kunne få lov til at fortælle, hvad jeg egentlig mente. Lykkedes det? Æh, nogle gange. Æh, med Marie Kraup slet ikke. Det, det er med tennis op af en mur. Æh, men altså trods alt sådan kom lidt ind på, på nogle folkekirkepræster, og også øh, Serine Godfred, sådan blev vi faktisk nomineret til en øh, den gode samtalepris til radio øh, pris awards show et eller andet. Nå, okay. Ja, ja øh, så, så ja, der, der, var både Serine og jeg vist ret overrasket over, at, at det var lykkedes os så bare have en nogenlunde samtale. Men jeg vil også mene, hvis man lytter til det programmer igen, at, at jeg var sgu også ret tålmodig. <laughs> Det skal man jo være. Man skal jo have en form for empati, også selvom man ikke er enig med sine modstander som du kaldte Ja, jeg tror at nogle gange, der var jeg simpelthen lidt for vært øh, i forhold til min, min, min gæst i studiet, og, og kom ikke nok ind med, hvad, hvad jeg egentlig havde af kritik. Øh, det er min egen efterkritik af det program. Men så må man selvfølgelig også tænke, at, at lytterne så godt kan tænke selv og finde ud af, hvad der lyder mest fornuftigt i deres ører. Det, det er mit håb. Men... Øh jeg, jeg har ikke fået det sådan bekræftet særligt tit, synes jeg, det der håb at Nogle gange så får jeg sådan en melding om, ja, som Serena jo sagde, og sådan, hvordan kan du ikke åbenlyst høre, at det havde hun ikke styr på? Og sådan, at, det, nogle gange bliver min tillid til mennesker altså svægtet. <laughs> du har også en anden podcast, det er så et stykke tid, sådan, jeg, har, jeg, har, jeg har lyttet en del til den, jeg synes, den er meget interessant. Små Ateister. Ja, med Simon det, det er et par år siden Det er også en af verdens mest sporadiske øh, podcasts overhovedet. Det er mig og Simon Øregård, øh, formand for Artistisk Selskab, som du også har haft med her i programmet, og en fyr, der hedder Mads som sætter sig ned og lige vender og hvad er der skete i religion siden sidst. Og på, på nuværende tidspunkt er siden sidst eddermame lang tid siden. Jeg, jeg, jeg tror, ved, det var jeg, november øh, 19 eller sådan noget. Altså, det er... Ej, er det så slemt? Jeg, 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 håber, vi noget at optage på et eller andet tidspunkt. Jeg kan huske, at den, aller sidste, det var egentlig ikke så meget om religion. Det var, jo, det, var det jo også, men det var noget om det amerikanske valg eller sådan noget. Ja, det, det tror jeg var... Var det ikke en soloshow, Mads lavede? Jo, det er rigtigt. Ja. Altså, det, det små artister, det er meget, meget sporadisk. Og så har jeg så den her Hvad tror du selv podcast, som, som du er også er med i, mm. i den nye sæson. Øhm, og, og lidt af del et af den her samtale. Ja, det er rigtigt. Man kan godt kalde det det her, det er del 2, så den første del, det var der, der hvor du interviewede mig. Yes, og det kan være, at vi refererer til del 1 en gang imellem, men vi prøver at sørge for, at den her samtale, håber jeg, er, kan stå for sig selv. Ja, det tænker jeg da også, den kan. Men det gik jo godt, synes jeg. Ja, det er, du var rigtig god. Og du var også god til at rose og anerkende, det her, jeg her. For... Jamen, du fortalte jo, at du savnede <laughs> lidt den der ros, der var i og så nu blæser vi bare, altså, helt op. <laughs> nu kommer det til at lyde helt forkert. Ja, det er meget spændende. Jeg har nogle spørgsmål til dig, og øh, det der ateistiske selskab, mm. hvordan, hvordan kom du så ind i det, nu hvor du ikke stiftede det? Ja, jeg var i 20'erne, og var i løbet af mine 20'er, der opdagede jeg, hvor stor skade religion gør på verden. Det er mit klare argument, at hvis man lige kigger på sådan hele planeten og hvad religion påvirker af idéer og også dem retorik og mennesker, der lever usundt seksuelt, fordi at deres gud siger, at de ikke må og så videre, så videre, så er det en ret tydelig negativ effekt på menneskeheden. Og jeg blev sådan helt, wow, hvorfor gør vi ikke mere ved det? Altså sådan alt andet samfundsmæssigt og politisk og måske ikke lige klimakrisen, men kan, kan diskuteres, og man er sådan lidt, oh, bør vi have militær, bør vi dyrke vores afgrøder økologisk, hvad skal vi gøre? Og der er masser af gode argumenter for og imod. Men at vi skal give penge til nogen, der fortæller mennesker, at det ene køn er bedre end det andet køn, eller at homoseksualitet er forkert, eller lignende, ud fra et gæt om, at en bestemt mand talte med den almægtige skaber af universet for mange år siden, og at den her almægtige skabers vilje er åbenbaret i en bestemt hellig bog. Nej, det er der virkelig en lavt hængende frugt, som vi kulturelt kunne plukke og sige, det skal de være velkomne til, men det er ikke noget, vi skal understøtte. Det er ikke noget, vi skal betale til. Eller Det, det, vil da bringe os så meget hurtigere videre, hvis vi bare lige kaldte den spade for en spade her. Altså, det kunne jeg virkelig mærke, at det var sådan den, der ramte mig. Og jeg tænkte, ja, Klimakrisen er vigtigere, ulighed økonomisk er meget vigtigere, men det her er så, så indlysende forkert. Øhm, for dig i hvert fald. For mig i hvert fald, men også bare sådan, undskyld, men, men de fleste mennesker, når jeg diskuterer, de henviser sig til, jamen det tror jeg bare. Sådan, så må man så sige, okay, det må du godt tro, men så skal du ikke på finansloven. Altså så skal du ikke have penge for fællesskabet hvis du i sidste ende, når du bliver gået på klingen med din idé om, hvordan vi bør indrette vores fælles eksistens, siger, det tror jeg bare. Så den må du holde, det må være privatlivet. Så du tænker på, at det her med anerkendelse, for eksempel Jehovas vidne anerkendt trosamfund med dertilhørende hørende skattefordel. Yes. Det er du ikke fan af. Bestemt ikke. Øh, og, og, lad mig endelig understrege. Jeg ønsker ikke at forbyde noget som helst. Jeg er, hvis jeg er fundamentalist, så er det, når det kommer til ytringsfrihed og tankefrihed. Du må tro på lige, hvad du vil. Hisbutaria, Jehovas vidner, øh, Landsforeningen for men eller hvad, <laughs> hvad der nu kan findes. Du må tale højt om lige det, du vil. Men vi andre skal ikke nødvendigvis lytte til det, og vi skal slet ikke betale til det. Og hvis vi så ser det på et højere plan, så er du vel også imod Folkekirken, og man betaler? Ja, bestemt. Til dem ja. også? Jeg vil gerne have et, et sekulært samfund hvor stat og religion er adskilt, og man ikke understøtter nogen som helst tro eller livssynssamfund for den sags skyld. Fordi jeg vil have idéerne ligestillet. Religioner er filosofiske idéer ligesom alt muligt andet, og jeg vil gerne have, at de mødes i en fri og fair arena, hvor at der ikke er noget, der bliver understøttet mere end andet. Fordi det er kun sådan, vi i sidste ende kan få sorteret i dem. Og det vi kan se igennem hele menneskehedens historie, det er, at når vi får sorteret i de der idéer, så kommer vi fremad. Når vi får sorteret øh, skabelsesberetninger øh, ud af vores biologiske idéer, så kommer vores biologiske forskning og medicinsk forskning til at eksplodere i nye opdagelser. Når vi får sorteret øh, ideen om, at mænd skulle være på en eller anden måde bedre end kvinder, eller har ret til mere end kvinder så accelererer vores udvikling lige pludselig, når kvinderne får selvstændighed kommer på arbejdsmarkedet. Vi kan se, hvordan de lande, der gjorde det, kører bedre end lande, der stadig forskelsbehandler. Så jeg, jeg tror et eller andet sted blot på, at de bedste idéer vi vil vinde, hvis ellers arenaen er fair. Mm. Og når man understøtter religioner eller andre samfund på en eller anden måde, så understøtter du bestemte idéer inden i arenaen, så bliver kampen ikke fair, så kan vi ikke stole på resultater. Nej. Okay. Ja. Så det er underliggende, det ateistiske selskab handler om. Hmm. Det er at få, få en fri og færre arena. Det, det er jo det politisk ateistiske selskab ønsker. Det er blot lighed. Hmm. Det er bare politisk lighed. Så er der underliggende, det en kulturel diskussion. og debattere om, hvorvidt Gud findes, om religioner er nyttige og alt det der, som er den, sådan, den sekundære opgave i ateistisk selskab. Men den har jeg jo også set, den del af jer at jeg kan huske for nogle år siden nogle busreklamer. Ja. Jeg kan ikke, det var et eller andet budskab om, hvorfor tror du? eller Ja, der var tre spørgsmål. Der var, hvorfor tro på en Gud? Hvorfor koster tro noget? Og talte Jesus og Mohammed med en Gud? Mm -hmm. og det var sådan tre simple religionskritiske spørgsmål, som vi bare håbede på at bringe lidt ud til befolkningen. Fik det en effekt? Ja, altså. Vi kørte kampagnen i flere omgange. Og første omgang, der gav det ikke meget øh, opmærksomhed. I anden omgang, der kom buskampagnen samtidig med, at vi startede hjemmesiden udmeldelse.dk, DK, hvor man, hvor man kan melde sig ud af Folkekirken. Og det er egentlig to forskellige kampagner. Og det sagde jeg i rigtig mange interviews. Rigtig forgæves. Øh, men der virkede det. Så var der pludselig opmærksomhed. Øh, og det, som jeg har drillet folkekirken med, altså sådan, da vi gerne ville tale om religion og drøfte tro, der hørte vi ikke fra jer. Men da det begyndte at koste forretningen penge, så gad I godt at kalde os mobber og åndsløse kulturforladte ignoranter. Fed dialog. <laughs> jeg har også læst nogle af de der anmeldelser af dine bøger, blandt andet Eftertro, i, uh... I, i, dit yndlingsavis, øh, <coughs> ja. uh, det er en, Dagblad. og det var jo også interessant, der er en, der omtaler den der eftertro-bog, der som samtaler for helvede. Ja, det ved ikke, om du... <laughs> ja med Rasmus Vangshardt hedder han. Jeg, der var, en gang var jeg tæt på at skulle debattere med ham, men det blev ikke til noget. Nej, og lad os lige snakke lidt omkring de der debatter, fordi jeg, jeg har set dig på YouTube, hvor du blandt andet har været i nogle kirker, mm. øh, med nogle øh, frikirker også i... Og det var jo så faktisk et positivt resultat af buskampagnen. Lad os endelig tage det med. Ja. Fordi jeg ja, er indre mission ungdom, øh, og også en frikirke øh, ungdomspræst. De hævde fat i os og sagde, jamen lad os tale om det. Og så var vi jo selvfølgelig, ja lad os mand, vi kommer gerne. Øhm, så ja, der var nogen, der tog stafetten op og sagde, lad os gøre det. Og det var også sådan en debat, hvor du havde fem minutters taltid, og så skulle din modstand, og så komme yes. nogle spørgsmål, der i ret, og så havde han fem minutter omvendt. Rykkede det overhovedet noget, de der debatter der? Det ved vi jo ikke. Altså, øh, det er utaknemmeligt at komme med de her budskaber. Politik er også utrolig utaknemmeligt, fordi når folk skifter holdning, og det gør de jo engang imellem, så er det altid deres egen fortjeneste. Der er meget, meget få mennesker, som skifter holdning til et eller andet, og kan pege bagud, og sige, nå, men det var fordi, hende der sagde sådan der, og så sagde ham der sådan der, og derfor har jeg nu skiftet mening om beskatning, eller økologi, eller yeah. var. Yeah. Øhm, I det øjeblik, du siger det, uanset om det kommer til at skabe en lille flænge af tvivl i dem, som senere medfører et, et holdningsskift, der gavner et menneske, i det øjeblik, du siger det, der er du bare en nar, yeah. som tager fejl. Øhm, så, og det, det er man bare nødt til at vide i det, i det øjeblik, man går ind og debatterer. Der er meget, meget få mennesker, der er i stand til at sige, ah, jeg tager fejl, du har ret, tak skal du have. Så du har ikke oplevet, at der har været nogen blandt tilhørende, der senere har skrevet til dig, at du fik faktisk sået en lille tvivl, og nu har jeg undersøgt det, og øh, nu tror jeg heller ikke rigtigt på det mere? Øh, eller? Ja, jeg har fået sådan nogle beskeder fra mennesker, der har læst bøgerne. Øh, ikke fra debatter. Øh, det er ikke lige, hvad jeg kan huske i hvert fald. Jeg har så også kun lige lavet sådan to eller tre større debatter. Øhm, men jeg har sådan et håb om, at, at når jeg, eller så, jeg, når man ser de her debatter, kan man også se, at jeg har som oftest nogle modstandere, som virkelig har forberedt noget med, hey, der står her, og her er en videnskabsmand, der siger sådan, og bla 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 bla, bla hvor jeg er noget mere afslappet i, hvordan jeg ønsker at forklare tingene. Og, og ligesom siger, jamen, det, det er da meget muligt, at der er en klog mand, der har sagt et eller andet på et tidspunkt, men altså, som Dilbert von Poppendekker sagde, citater er ikke argumenter. det lyder bare sådan. <laughs> altså, og, og der citerede du jo lige. <laughs> og så bliver nogle gange så faktisk, hvem, hvem er Dilbert von... Oh, God damn it. Dilbert. Dilbert. <laughs> øhm, at, at jeg har noget mere sådan, jeg prøver at formidle et eller andet sted, og det lyder måske ikke så meget, en følelse af, jamen, hvorfor skulle lige jeres Messias og jeres hellige bog og den Gud, I tror på i den udgave, I har udformet, være den rigtige. Når der er 10.000 muligheder. Når 10.000 mennesker gennem verdenshistorien, der har påstået at være i kontakt med den almægtige skaber af universet. Så er det derfor, vi spørger på busserne, tal Jesus om ham, er virkelig med en Gud. Fordi vi er alle sammen enige om at ikke gør. Og vi er her i Danmark i hvert fald enige om Joseph Smith fra Mormontron ikke gjorde. Og Son, Son Young Moon og Sai Baba og alle de andre Få dem af jer. eller en bilske øh, skøre mennesker. Men lige Jesus, der var god nok. Eller Mohammed, der var god nok. Ah, kom on. det, det er da sådan, så du går heller, du går til kilden og finder ud af, er der overhovedet noget? Og det tror jeg faktisk, du har ret i. Det er også, når jeg, når jeg har snakket med Jehovas vidner, at der er faktisk mange, som... Hvorfor, hvorfor undersøge så meget omkring vagtenselskabets øh, historie og alt det der? Hvorfor ikke gå direkte til kilden, til Bibelen, og finde, hvis du finder ud af, at Bibelen den er faktisk ikke skrevet af Gud, den er menneskeskabt. Øh, så har du ligesom sprunget det led over, og så behøver du ikke bagefter at finde ud af... Men det er så utrolig individuelt. Altså, jeg har det sådan... Øhm der er øh, inden for ateisme, der var der for nogle. Øh, det fik jo en stor medvind internationalt tilbage sådan i 04-05 stykker, da Richard Dawkins skrev The God Delusion, Sam Harris skrev The End of Faith, og øh, Christopher Hitchens skrev God is Not Great, How Religion Poisons Everything, øh, og Daniel Dennett skrev den fjerde bog, som jeg ikke kan huske. Men det var sådan, wow, nu var vi lige pludselig nogen, der var rigtig klar, ikke? Og så sad der jo skepticistiske mænd over hele verden og fandt hinanden på internettet og gik ellers i gang med at tale og skrev, at religion er bare noget vås og hvad er folk dog dumme, ikke? Og så kom der en fem år senere lidt en en, en revolution, eller det er et stort ord at bruge, men der kom en, en bedre indsigt. Der var en fyr til en ateistkonference, der, der holdt en tale hvor han sagde, øh, prøv lige at tage hånden op alle jer, der er tidligere religiøse. Og så var mange, der tog hånden op. Og øh, Prøv lige at tage hånden op igen, hvis I blev overtalt om, at jeres tidligere religiøse ståsted var forkert, fordi en eller anden kaldte jer et kæmpe fjols. Og ikke en hånd i vejret. Så sagde han, how's about we stop being dicks? Altså, hvad med, at vi stopper med at være sådan nogle narøv? Og siden der har man jo netop forstået, at, jamen, mennesker har sandsynligvis ikke fri vilje, eller i hvert fald mange af de holdninger, du har som menneske, jamen, det er noget, der er kommet til dig, og det gør dig ikke mere eller mindre intelligent. Nogle af de Altså allerskarpeste og mest troende mennesker inden for kirker og måske er netop topintelligente, som er i stand til at overbevise sig selv om det her og andre og få en karriere ud af det. Det er også der, hvor du har været. Så, så vi skal lige forstå, at holdningsændringer kommer på en anden måde, hvor det handler om at skabe bare en, en fli af tvivl i den anden person. Og det er vel sådan set også det, som forkyndelse i Jehovas vidner handler om. Jamen, det er bare, hvis du kan komme med et eller andet, der får det her menneske til at tænke, er der noget? så kan du kigge forbi en anden dag. Men, men Anders, ja. der står den anden person der, den anden kristne person, jo med samme agenda, ja. og prøver at få skabt en fli af tvivl hos dig, mm -hmm. så du måske bliver troende. Ja, og det prøver de tit. <laughs> det prøver de tit. Og, og jeg lytter da også, jamen hey, altså, hvis, der, hvis en af de her guder er rigtig nok, så vil jeg gerne være med på holdet. Uh, det er bare rigtig svært at finde ud af, hvilken en der har ramt den. Uh, <laughs> Som, som jeg lidt drillede Syrine Godfredsen med i mit program. Og hun var sådan at jamen når du dør, så møder du Jesus, og så skal du formidle, at du har været en rigtig kristen. Og så sagde jeg, nej, det er ligesom uh, imamen Navid Bajk sagde her for to uger siden, at når jeg dør, så møder jeg de her tre uh, engle, så skal jeg forklare, at jeg er en ordentlig muslim. Så lad mig lige høre, hvad pensum er til din eksamen. Så kan jeg forberede mig til dem begge to. Uh, <laughs> men, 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 okay, ja. Hvis jeg lige må fortsætte ja, tråden. Ja. Så, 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 så hvis jeg møder en Jehovas vidne for eksempel, så gider jeg slet ikke at gå i gang med det store, fordi I, I har, I lærte jo, hvordan I skulle forsvare mod det. Det eneste, jeg vil vide, det er, hvorfor står der ikke nogen navne på skribenterne i vagtårnet? I alle andre blade er der bylines, så man kan gå til journalisten og sige, hvor har du dine oplysninger fra, og så man kan gå videre ned i de oplysninger og finde ud af, hvor de kommer fra. Hvorfor er der ikke journalistnavne i vagtårnet? Jeg har et endnu bedre argument, som er i samme tråd. Ja. De har jo deres egen bibeloversættelse. Ikke engang i deres egen bibeloversættelse står der, hvem det er, der har skrevet den. Fordi der er ikke nogen teologer jo. Der er ikke, det er jo ikke anerkendt øh, ude i den øh, store hvide verden. Det er jo nogle hemmelige mennesker inden for voksneselskabet. Men, men deres argument er, at det får ikke at fremhæve nogen. Vi er jo alle sammen lige, som ja, du ved. Rigtigt, rigtigt. Så vi var inde på. Lige ja. præcis. Ikke? Men det kan pilles fra hinanden, for det er jo ikke uddannede teologer. Ja. Øh, men men de, har, de har omskrevet nogle vers i biblen, så det passer til selskabets øh, udlægning. Og, hvis man vil mor sig med det her, så vil jeg sige, at her i Danmark kan man jo godt støde på Scientologer, folk fra Scientology-kirken, og de står også klar til at forsvare hele Bodhisattvaen. De har hørt alle indvendingerne imod deres kirke osv. Men spørg dem, hvor mange de er. Og så vil de sige, at det, er, at det er, at man er mange. Ja, omkring 50.000 eller sådan noget. Jamen, på, det, ja, præcis. Det er jo dernede, men de får at vide, de er flere millioner. Og man er sådan, at, jamen, prøv at, at en hver by, organisation, land, fodboldklub kan fortælle mig, hvor mange de er. Hvorfor kan I ikke? Det er det eneste, jeg efterlader dem med. Fordi alt andet, det vil bare ende i et en kilometer lang skænderi. Men Anders, altså det er jo sådan, at folk, der er overbevist, nu har jeg jo engang selv haft et, et radioprogram, noget der hedder Radio Playback, øh, hvor jeg har inviteret Ole Lokmand, den ja. største fortaler for flad jordteorien. Ikke? Yes. Og manden er jo faktisk, altså, han, han, ved nu, han ved i hvert fald mere om planetsystemet, end jeg gør. Og mm -hmm. han ved, hvordan du måler, og, og han, han, name -dropped, og han kom med en masse argumenter, hvor jeg, jeg faktisk... Lige høre, så, så... Bare lige fordi, det er sådan, er de andre planeter runde? Ja, det er jo, det skulle være runde. Det er, okay. det, er cool runde. det er kun i jorden, der har flad. Det er kun vores? Okay. Fuldstændig, ja. Øh, men hold op, han havde sine argumenter i orden. Altså, det var ikke, fordi jeg sad og blev overbevist om det, men, men jeg kunne bare mærke på ham, uanset hvad du sagde, så ville han kunne argumentere tilbage i et eller andet, i hans historie og, og opfattelse af verden der. Så jeg tænker også, at det må jo samme gælde i altså, dybt religiøse mennesker, Jehovas vidner, eller is, inden for islam, whatever. I, I kan stå der og bokse mod hinanden. Du rykker jo ikke noget ved dem. Jo, man gør. Jo, det man tror gør. Du. Og jeg tror også, at Ole Lokman er blevet rykket. Altså, jo, jo, jo. Altså, han har trods alt også... Nu ikke af dig, men måske af Andreas Mogensen, astronauten. Nej, heller ikke. Som man jo også... Nå, okay, det var efter det. det, det ja, ja det var nemlig derefter, han siger, at han lyver. Direkte han... Så altså alle, der ikke... <laughs> men, men, men... Alle, og især et menneske som Ole, som, som du selv siger, han er efter ting, som... Øhm, alle har et eller andet punkt, der kan gøre det og, og der er jo lavet den mest fantastiske dokumentar om Flat Earthers øh, den sådan, Beyond the Curve, eller sådan noget ja. Ligger på Netflix ja. Som slutter forrygende af, det er en lille spoiler det her Men hvor de har lavet, de har købt for dyredomme en eller anden laserstråle De skal sende 5 km hen over horisonten Og de siger, jamen det kommer til at passe perfekt Fordi her, der er vores pind, den er tre meter oppe og de skyder den afsted fra 3 meters højde her, 5 km væk, og så hvis jorden er rundt, så rammer den jo ikke, ikke? Ja, tænd laseren. What? <laughs> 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 og, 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 man hører det der, det, det er sådan, om der er et eller andet, der ikke virker. Og man, okay, hvis jorden er rundt, så rammer den jo 4 meter op, eller hvad det er, og så løfter de den, og så sidder den lige i skabet. Men der har du et, et godt eksempel på det der kognitivt som vi også kommer til at snakke hmm. om. Jamen, det er bare lige først sige, lige der, der siger de jo, nå, så er der et eller andet galt med vores udstyr. Ja men oplevelsen kommer til at sidde i dem. Flere af dem har lagt, forhåbentlig lagt hovedet på puden den aften eller senere, set optagelserne bagefter og tænkt, kunne vi være galt på den? Ja, det, det, kommer til at tage mange måneder og mange år for flere af dem osv., men det kan godt være, ikke? At, at, den er nødt til at sidde i dem. Ligesom hvis jeg oplevede et eller andet guddommeligt, så vil jeg også umiddelbart afskrive det som, wow, jeg har sgu nok fået et anfald af en art, eller der er sket bla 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 bla. Den vil stadig sidde i mig, og det vil åbne et eller andet i mig. Sådan, okay, hvad er det så derude? Det vil sige, at nu snakker vi om Ole Lokmund, men altså, det er jo den samme kognitiv dissonans, der foregår også i religiøs, at du kan jo have en, en, en oplevelse af hvad som helst der. Ikke? Nu har jeg jo den flinke mand herovre, Steven Lett fra det styrende råd inden for Jehovas vidner. Han sidder jo der i en lille råd på otte mand, og er sikker på, at han skal være i himlen blandt de 144.000, og han, han er, han, er, han, er, det mest overbevist i Jehovas viden, i hvert fald. Tror du, at du kunne så en tvivl i ham, hvis du kom med din artist? <laughs> Hvor gammel er han? Jamen, ja, han er 70 år, tænker jeg. Ej, han har hørt det hele. Det, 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 det tror jeg ikke, jeg vil ville kunne. Nej, jeg Altså, jeg vil elske at forsøge, men sådan en mand, nej jeg havde på et tidspunkt en diskussion, vi jeg lavet en tv-dummy med en præst, øh, Søren Siverts, nej det hedder han ikke, noget i den retning, i Frederiksberg, hvor han, han vidderligt sagde til mig, og det her det var en mand i start 60'erne eller sådan noget, han vidderligt siger, jamen Anders, tænk på alt det, jeg skulle opgive, hvis ikke jeg troede på Gud. Ja. Og jeg, min reaktion var, det er jo kun at understrege din egen bias. Fordi ja, din karriere, din pension, din omgangskreds nu og så videre. Ja, du vil meste, det, og du, er 61 år gammel, du kan ikke andet, du får ikke et andet job. Jeg er da udmærket klar over, at du er pot-committed, som man ser i poker. Du har smidt alle chatongerne ind i bunken, og nu er du nødt til at tro på dit bluff. Men det er jo ikke en begrundelse for, at Gud findes, eller at Bibelen skulle være sand. Tværtimod. Men kunne du ikke under ham det, Anders? Det er jo ret interessant, at nævne det der. Jeg har faktisk en tanke om, at der er nogen, også inden for Jehovas vidner, som altså, jeg vil kunne få overbevist dem, uanset hvad, medmindre de selv ønsker det. Og flere øh, mentalt, så begynder de at, at, at fjerne sig og, og, og til sidst forlade det. Men der er altså en del super overbevist, som er lykkelig i den her tro om, at Gud meget snart i Hammergetteren i dommedag. Yes. dag. bagefter tusinde års ride, så vil de omdanne det hele til et paradis, hvor vi skal klappe af panda, og vi skal ride på en løve, og vi skal spise meloner, og det bliver bare det best life ever, som de også kalder det på engelsk der, ikke? Kan du ikke onde dem, og så sige, så lad dem bare blive den illusion. Hvorfor skal du vække den, og så de kan få et lortet liv? <laughs> Jamen, det skal jeg heller ikke. Jeg kan jo et bestemt også godt onde de mennesker at blive ved deres overbevisning. Øhm. den enkeltes tro har jeg som sådan ikke noget lyst til at pille ved. Øhm, Hvis man kommer hen og gerne vil tale med mig, jamen hey, så, så er det sket, Hvis du inviterer til debat, hvis du kommer og overværer en debat, så videre, hvis du ser en video med mig. Men, men den enkelte tro, og især mennesker over 50, har ikke noget stort behov for det. Men en præst, en imam, en ældste, en person med autoritet og magt, der, så, så er du i arenaen med mig. Så, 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 der er, så er det vilkårene jo øhm, det, det artistiske og religionskritiske arbejde handler om religiøs magt ikke religiøs udfoldelse hvis man skal skælde det sådan ad menigheden er jeg som sådan ikke interesseret i jeg er interesseret i magthaverne og forkønderne. Øh, og, og i den økonomiske magt de har øhm, fordi ja, de er i arenaen og så må vi tage den derind har du nogensinde snakket med Jehovas vidner, når det er gået fra dør til dør Ja, ikke i mange år. Det irriterer mig lidt. De, de, de kom flere gange i mit barndomshjem i Fredensborg, hvor der afviste jeg det bare. Der var jeg ikke, jeg havde jeg ikke fået den her interesse for at skændes som religion. Men siden da, nej. Jeg har et par gange stoppet op og talt med dem på gader og stræder, når de står der med, med bladstanderen. Og, det er jo... Altså, de er jo sådan kerneeksemplet på emneskifter. Det er helt vildt. Det er et professionelt emneskift, som jeg nærmest kalder det. Og det, det er sådan en måde, jeg spotter, når folk ikke helt har styr på deres ting, uanset hvad vi diskuterer. Hvis jeg sidder og diskuterer boligskat med en eller anden, og vedkommende går i gang med at sige, ja, men vand, afskatter også noget bævl, så er jeg sådan, Nå, hvad, hvad, var det ved boligskat, du lige pludselig ikke gad at tale om længere? Øhm. Og det samme gælder især i religioner, når du står med sådan en Jehovas vidne, og de siger, ja, men Bibelen er jo autoriteret Gud Så var sådan, nej, nej, den er skrevet ukendte forfattere, og vi aner ikke, hvem der har kompileret. Nå, men jeg kan mærke Gud. Så skifter de lige til næste faktor i ligningen. Øh, og det går stærkt, synes jeg, når jeg taler med dem. Og det er derfor igen, jeg spørger bare til, til bylinesene i vagtårnet. Det er det. Men du ville elske, hvis det var, at... Altså, jeg ved inde på JW.org, deres egen hjemmeside, der kan man faktisk øh, anmode om et besøg kunne du tænke dig at, at få sådan en udfordring der? Ja, den og så, er da ikke og, helt dumt. Og, og send, send gerne jeres bedste ældste ind fra Betel fra hovedkontoret, så kan I sidde ja. der og... tage tag kameraet med. <laughs> og så måske ovenkøbet for det optaget. Fordi du er jo ikke frafanden. Du er ikke gået ud af Jehovas vidner, så de kan sagtens snakke med dig og det er derfor det er så ærgerligt og det, det mener jeg virkelig af hele mit hjerte at den her podcast, jeg vil også gerne have at de skal få lov til at fortælle den anden side jeg vil elske at invitere mm. et nuværende Jehovas Viden ind i podcasten, hvor jeg skal ikke sidde og bombardere dem med alle mulige argumenter fortæl nu bare hvorfor du synes det er the best life ever og lad mig lige få, Jeg vil gerne være mikrofonholder Så vi lige får lidt modvægt Mod alle de her frafanden Men det kan jeg desværre ikke Fordi jeg har det der klistermærke på ryggen Der siger ikke? Nå, men altså, jeg har Du en, kan gøre en, det de, de har en stående invitation Til at komme med i Hvad tror du selv Eller noget som helst andet projekt jeg laver Selvfølgelig Ja eh? øhm, Jeg tror der var egentlig også en gang Jeg skrev til hovedkontoret og sagde jeg vil elske hvis en af jer kom ind øh, Jeg kender personligt et par vidner Som jeg også har sagt Hey hvis I har lyst så kom ind Altså og til med med det tilbud at sige Hvis der er specifikke spørgsmål I ikke bryder om Så ryger de ud Og bare gerne høre Hvordan jævlen verden hænger sammen Skriv til dem Det skal vi aftale Det ville være fedt At få dem med i, i, i din podcast der. Du er ikke frafaldende Så det kan jeg godt være Nej ah, okay Jeg vil elske hvis det, <laughs> det lykkedes Nå så går der alligevel øh, Hvis man siger artistisk selskab altså lidt mere øh, Fremme i skoene, For at sige det mildt mm -hmm. Og lave sådan nogle kampagne der men så får du lige pludselig en idé om at starte noget, der hedder Eftertro. Er det sådan en søsterorganisation til artistisk selskab? Nej, altså den første idé var, at jeg kunne ligesom se i forskellige fora, at vi havde rigtig mange vrede ekstroende øh, i de artistiske fora. Og lidt ligesom sådan, at de værste ikke ryger, det er tidligere ryger, og så kunne man også godt se, at nogle af de vredeste, det er altså folk, der selv har været nede i målen. Og tilbage til det der med, at don't be a dick, det kommer ikke til at virke, og at det selskab har, uden vi nærmest selv er skyld i det, være på at stå det har ry for at være nogle baryler, så er sådan, at vi, vi, er nødt til at gøre noget andet. Og som vi også lærte i opstarten, der jeg så inviterede os, at hey, kunne nogen tænke sig at være med til at lave en forening, hvor vi, hvor vi kan hjælpe folk i deres tvivlsproces? så fandt vi også ud af, at øh, artistisk selskab skrammer. Som øh, vi var inde på i, i samtale 1, så øh, kalder du dig knap nok ateist. agnostiker. <laughs> Uha, ja, det måtte øh, jeg ikke sige. Okay, lad os lige få... Den fik vi aldrig færdiggjort. Altså fordi ateist er blot, at man ikke tror på guder, og det må man gerne være i tvivl om. En ateist må tvivle lige så meget, som en teist må. Selvfølgelig. De skal have nøjagtig samme vidensmæssige eller trosmæssige ballast. At være agnostiker er et spørgsmål om, at man siger at inden for et givet spørgsmål, er der ikke endelig afklaring at få. Når det kommer til øh, Danmarks chance for flere guldmedaljer til OL, der er vi nødt til at være agnostikere, vi kan ikke være sikre. Øh, man kan så sige, at håndboldherrerne virker suveræne, så man kan have en god tro på, at det sker. Øh, men man er nødt til at erkende, at der er ikke er endelig afklaring at få. Og, og jeg er selvfølgelig agnostiker, når det kommer til Guds eksistens. Ja, der er ikke endelig afklaring at få, medmindre en af dem viser sig. Øh, så jeg er agnostisk ateist. Det er ligesom hver sin ting i et koordinatsystem foretrækker jeg at op. Så man kan være gnostisk teist og vide, at Gud findes. Man kan være agnostisk teist og sige, jeg har ikke beviserne, men jeg tror, der findes guder. Og på samme måde kan man være overbevist ateist og en agnostisk ateist. Og det var så det, vi snakkede om i den første podcast, hvor jeg så sagde, og det må du gerne gentage igen, gentages fremforståelsen. Hvad er så forskellen på en ateist eller agnostisk og så en antiteist? Godt, ja, fordi der er vi så helt uden for den der. Lille øh, ting, som kan gøre afgøre, hvor man selv står i forhold til, tror man på guder. Antiteisme er et spørgsmål om at tage stilling til religion i verden. Øhm, og I det hele taget, sådan, hvad man kan sige, hvad teisme som, som tankegang medfører af konsekvens i verden, hvor jeg jo vil sige, at hvis vi tager alle de gode sider, nemlig at folk er næstekærlige over for hinanden, og øh, der bliver givet lidt ekstra almisse og nogle gode sociale initiativer, så er vi nødt til at sige, at alle kulturer nogensinde har haft regler om at være gode ved hinanden. Øh, institutionaliseringen af almisse i kristendom og islam, det er gode bidrag til idehistorien. Men selv med alt det gode samlagt, så kunne vi bare tage den katolske kirkes kondommodstand i Afrika, og så er vi allerede i nul. Og så kan vi tage alle krigene oveni undertrykkelsen af kvinder, af homoseksuelle, så videre, så videre, så videre. Der bliver jeg antiteist, fordi jeg tænker, religionseffekt i verden er indlysende negativ. Og det vil jeg gerne moralsk tage afstand fra. Ja. Det var egentlig meget godt forklaret og genfortalt. Jeg synes, det var... Det var udmærket. Anders. Nå, tak, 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 du er jo du er godt skåret for tungebåndet, <laughs> som man siger. Du, du havde været god i vidner. Så det er også et eksamensbord, det her. Ja, det, det kan man, godt, godt, det kan man kan godt, godt sige. Du har fået. Øh... Nej, Nej, men du... og det, det er, helt, det er faktisk rigtigt. Det hørte jeg i din samtale med, med Susanne Benderfeldt, hvor du sagde, at, at hvis du havde fået børn, så var du nok stadig i vidnerne. Jeg kan nemlig virkelig også godt tænke med min, mit ønske om at være på og optræde osv., hvis jeg var vo vokset op i Jehovas vidner og, og havde købt ind. På det tidligt, så var jeg sgu nok også stået og været ældste, og gribede ja. mikrofonen så meget, jeg kunne, og prøvede at rave så meget magt til mig som overhovedet muligt, og klapsalver og smil og ros. Uh, det er rigtig vigtigt at understrege, at det er sgu ikke et menneskes begævelse, der, der, der gør noget... Der er bare nogle tilfældigheder, uh, som gør, at man havner i den ene eller den anden grøft, og så må vi prøve at hjælpe hinanden med at finde det sandeste ståsted ved at have en fri og færre udveksling af idéerne. Det er så godt, du siger det der. Fordi at øh, en for, øh, for selskab, selskaber, der er nogle tidligere troende, som godt kan være lidt krigeriske, og jeg har også fuldt forståelse for, at der er nogen, der har oplevet nogle meget grimme ting. Mm. Altså også tidligere Jehovas som kan blive vrede, meget vrede og bedre øh, og, og, og krigeriske. Øh, og, og der er så mange, der, der ligesom smider den. Jamen, de er jo dumme som pap derinde, mand. De, de er så hjernedøde og så videre. Men i virkeligheden er der faktisk inden for de her små lukkede der selvom vi andre står udefra og siger, hvordan kan du tro på det? Også inden for Jehovas vidner, der er faktisk rigtig mange intelligente mennesker. Mm, og det er jo ligesom, jeg tror, alle kender til, hvis de har en, et lille sådan, et politisk hjerte og har deres eget ståsted, at de synes jo også, at modstanderne er nogle klaphatte. Og der må man bare lige huske på, nej, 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 kloge mennesker, dumme idéer. Altså, selv helt ude på den yderste højrefløj, som er dem, jeg er længst væk fra, må jeg jo erkende, at Pernille Værmån er ikke ubegavet. Uh, Rasmus Paludan er ikke ubegavet. Han har bare styret af nogle ekstremt dårlige idéer, i min øjne. Ja. Nå, og vi kom fra eftertro. Vi kom fra eftertro, fordi du skal lige være sikker på, at uh, fordi der er den her lidt fordom. <coughs> fordom har jo den fordel, at det ikke kræver nogen beviser. Men nu skal du så kunne forklare, uh, om, uh, om hvor meget har eftertro med ateistisk selskab at gøre? Det, at at jeg startede initiativet og samlede en gruppe mennesker, som startede eftertro. Og så det, at to, tre, måske fire stykker ud af bestyrelsen er medlem af artistisk selskab også. Øhm, og det er vel sådan set det. Altså, og artistisk selskab gav noget økonomisk fødselshjælp i form af 5.000 kroner, sådan så eftertro kunne komme op og stå. Øh, derudover så var det nemlig ret vigtigt for os at få adskilt ret tydeligt og klart og at sige, jamen eftertro er ikke et ateistisk projekt. Eftertro er vigtigst af alt hammerne ligeglad med dit religiøse ståsted. Når du kommer til eftertro, må du tænke, hvad du vil, og når du går, må du også tænke, hvad du vil. Altså, om du så melder dig ind i Hisbut når du er færdig hos eftertro, det er fint med os, bare det er en selvstændig og fri beslutning. Det, det eftertro handler om, det er at give dig fuldstændig fri til at tænke og tro og tvivle, som du har lyst. Øhm og der vil jeg jo gerne underlæggende sige, jamen, det er et eller andet sted, fordi jeg regner med, at hvis du bliver fri til det, så kommer du nok lidt tættere på mit ståsted. Det vigtigste, kan man sige, det er, at folk får, hvad vi kalder personlig teologisk autoritet. Også et begreb, jeg bruger i efter Fordi det er helt tydeligt der, at rigtig mange mennesker, de tager et afgørende skridt. Det er, når de ligesom tænker, jamen, det er mellem mig og Gud, det her. Om jeg er et godt menneske eller ej. Det er ikke ham, der står op ved alderet, eller det fine sted, man åbenbart taler fra, uagtet hvilken religion det er. Det er ikke ham, der afgør, om jeg er et godt menneske, og om Gud accepterer mig. Det afgør jeg selv, ud fra de kilder, jeg så ellers vil sortere i. Det spring er sindssygt vigtigt. Ikke for at blive ateist, eller whatever, men for ens egen lykke, simpelthen. Og frihed. Og selve eftertro, fordi der kan jo godt være, at der er rent faktisk nogle lytter, som jeg har aldrig hørt om det. Mm. Men det er altså så, selvom så siger, der har været nogen fra et artistisk selskab, der startede det, det er ikke et artistisk øh, projekt. Man respekterer, at folk kommer til de her såkaldte kaffemøder. Jeg har selv været en del af det, og været ude og snakke med nogen. Og det er ikke bare i tidligere Jehovas Vidner, det er Mormoner, det er altså Altså det kan være alle mulige, som så kommer der og har nogle følelsesmæssige øh, problemer, noget de gerne vil snakke med andre ligesindede om. Og så sidder man der og, og fortæller sin historie. Og der sidder altså så ikke nogen med en skjult agenda om. Vi skal nok få dem omvendt til at blive ateister. Nej, nej faktisk så sidder vi med en... Ja, det er måske ikke engang så skjult, slet ikke, når jeg siger at det i podcast. Vi sidder lidt med en agenda om, at vi skal prøve at holde religionskritikken nede. Mm -hmm. Altså, at hvis en eller anden sidder og bare hele tiden siger, at ja, det er jo også bare noget fucking vås, og så nogle røvhuller, den skal vi holde ned, Fordi, som vi var inde på i samtale 1, noget af det stærkeste eftertro kan, det er, at man kan spejle sig i, at nogle andre mennesker har oplevet nærmest det samme bare med et andet navn for Gud og en anden organisation og deres egen familie. Sådan som så man for det første kan sige, okay, det er ikke min tidligere religion, og det er ikke min familie og mine omgivelser, der er problemet. Netop som man begynder at forstå, hold kæft, det er bare nogle idéer, der har styret det her, og de går igen. Hos, hos de forskellige religioner i hver sin grad, med hver sin perspektiv osv., men det er noget af det samme. Den spejling hen over bordet til et eftertromøde, det er den vigtige. Og, og, den kan... Den kan lidt lide under, hvis nogen sidder og siger, at oh, det er også bare noget vås, det hele osv. Så videre, og så, videre og så videre. Det er ikke det, det handler om her. Det, det, skal handle om, hvad fanden var det, du gik og tænkte og troede, og hvordan føles det i dag, og hvad er det, der gør ondt osv. Og, så videre. Øhm, og, og der er det jo netop også noget, vi hurtigt kom frem til, at det er jeg ikke den bedste til. Øhm, Godt nok har jeg skrevet eftertrobogen, og jeg er glad for de ting, jeg har lært om, om dekonvertering, som man kan kalde det, om tvivlsprocesser og så videre, og jeg vil rigtig gerne tale med mennesker om det. Men de skal allerhelst høre fra nogen, der har, har været igennem noget af det samme, som de har. Og samtidig skete der så også det, at jeg var den første formand for eftertro, og det tog jo Kristelig Dagblad 24 timer at sige, at det var noget bras. Sådan er det. Nu no, ja, yeah. der kom fordommen der, at det er et artistisk Lige? projekt. Med det sex. På med et billede af mig og artistisk selskab starter en støtteorganisation, og så hurtigt var der en præst, der sagde, at det er ikke en god idé, og bla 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 bla. Øhm, så efter et års tid, så var vi sådan lidt, nej okay, så skal jeg eftertro have en anden formand, øh, og, og prøve at få mig lidt ud af, jeg skal ikke være ansigtet på den organisation, og, og det synes jeg også var en rigtig rar idé. Øh, så jeg er stadig bestyrelsesmedlem i eftertro, og hjælper lidt med... med lobbyarbejdet, kontakt med politikere øh, og, og pressearbejdet, som så desværre også er stadig meget svært, fordi at vores politikere er decideret fordomsfulde omkring ateister også, øh, og vil, vil, vil ikke så gerne støtte en forening, som er startet af ateister. Det, det deciderede Mathias Tesfais over, og det er ikke bare kristendemokraterne, det er over fra blå til rød. Det er vores ateistiske integrationsminister, så er du. Og, altså normalt kom de fra Marie Krab, så det undrer mig rigtig meget, at de kom ud af hans mund. Øh, men ja, derfor, derfor slås vi stadig meget med det der med, sådan, jamen, vi er jo ikke værre end andre, bare fordi at der er nogle ateister med i eftertro. Har du også opbakning i baglandet der i Alternativ? Du er opstillet i 21 jo. Som det er øh, ja. Ja, jeg står på sædlen. Øhm, jeg vil gerne indrømme, at det er lidt, lidt et fritidsprojekt, fordi nu, nu har jeg det gjort rigtig ondt, og sådan går året ind på politik. Så nu står jeg på sædlen, og så kan man skulle tage stilling til, om man synes, jeg skal have en chance. Øhm. <laughs> så det afgør, lidt, Ej, hvor man stemmer, altså, det hvor mange stemmer jeg får. Hvis I giver mig en chance, så skal jeg nok gå fuldt smadret på, ikke? Men, men det er rigtig hårdt at, at begå valgkamp og den slags. Har du nærmest et valgslogan, der siger, stem på Anders Stjernholm, stem på en ateist? Det er ikke sådan, at du vil føre har fra dag et været, hvorfor ikke? Hvorfor? <laughs> oh, den er, det er et rigtig godt politikerslogan. Den Jamen, en af mine venner, han var sådan lidt, du er gået ind i politik, ja, hvorfor ikke? <laughs> og, og det slår mig, det, det er nemlig rigtig godt, når, når jeg kommer med en udmelding, og siger, hey, jeg synes, verden skal se sådan her ud, jeg synes, vi bør gøre det her. Hvorfor ikke? Lad mig høre, hvorfor jeg tager fejl. Fordi det, det, er sådan, det er det, jeg mener, politik bare handler om. Jeg kalder, at jeg tror, jeg har den rigtige beslutning her. Forklar mig, hvorfor den er forkert, og så skal jeg lade være med at have den. Har du nogensinde oplevet, og det behøver ikke bare at være religiøst, men har du nogensinde været i en debat, hvor en har haft så gode argumenter, hvor du faktisk har sagt, okay, nu ændrer jeg faktisk min mening? Ja. Um, en af de tydeligste, jeg kan huske, det var, da jeg skiftede mening til omkring afskat. Og det var en komiker, der hedder John Oliver. Han har et program, der hedder Last Week Tonight sådan et, et comedy nyheds program Og så brugte de 15 minutter på de, de amerikanske regler. Og jeg kunne virkelig mærke, at jeg sad bare, jamen afskat giver jo totalt god mening lige der. Og så tjekkede jeg op i Danmark, hvor det heldigvis ikke er lige så slemt som USA, men sådan, jamen, selvfølgelig skal vi have arveskat. Øhm, og der måtte jeg bare kende, shit, Anders fra en halv time siden, han tog fejl. Det er en af de, sådan, i hvert fald, de, de mest tydelige, jeg kan huske. Og så i nyere tid har jeg diskuteret meget atomkraft, øh, som jeg mener er afgørende for menneskehedens udvikling. Men når det kommer til atomkraft i Danmark, giver det vist ikke så meget mening. Og jeg har en god, dygtig energiøkonom ven, hvor vi sad over et par bajer og vendte det hele, ikke? Og så var han sådan lidt, at nej, vi skal bare være vindenergi og, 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 ellers opbevaring. Og så var jeg sådan, okay, okay, jeg kan godt have, det har du styr på. Um, så det, jeg vil hen med det, det vil sige, at du er villig til, du er ikke sådan en stolt person, for at bruge sådan et religiøst udtryk, hvis ikke det er, at du accepterer at det modstanderens argument, så du er du bare stolt, det er så godt at sige. Ikke? Mm. Men du kan, du kan sagtens: sige, det vil sige, hvis der nu kom en eller anden, lad os sige Jehovas og ja. kom med rigtig gode argumenter, ja. så vil du være den første at sige, okay, det er faktisk en rigtig godt argument. Ja, ja altså hvis nogen kommer med noget bundsolidt, øh, eller bare sådan, Øh, noget der virkelig kan, kan mærkes, så vil jeg godt rykke mig. Altså, og også inden for woo og, og, og det der Jeg havde en veninde, eller jeg har en veninde, hun bor i Tylejeren, den her lejr oppe i Nordjylland, som fortalte om en nærdødsoplevelse hun havde, hvor hun mærker i de 3-4 minutter hun er død, at hun bliver en del af en kollektiv bevidsthed. Pludselig kan hun mærke en hel masse mennesker hun har kendt, også en masse fremmede. Øhm, og så bliver hun ellers summet tilbage i vores verden. Hun er en højt begavet kvinde. Og siger til mig, jamen, så derfor, Anders, jeg, jeg, tror, at bevidsthed kan mere, end vi regner med. Og så videre. Og vi sad lidt og snakkede, hende og jeg, og, og kom frem til, jamen, okay, så, så, det, der kunne være en udgave her, det er, at der er materie og energi på den anden side af universet. Det passer også ind i multiverse-teorien, det her. Og så skaber det en gang imellem et lille big bang, og skaber et univers. Og så kan den her materie-energisump, vælger at manifestere sig som liv nede i det her univers og så popper man ud når det liv er slut det kunne vi i hvert fald godt rigtig godt lide den tanke fordi det betyder når vi dør så popper vi ud og så kan man lige kigge ned igen og tænke okay jeg tager en tur mere øh, den her gang vil jeg bare rigtig gerne være mand fordi det virker meget sjovere eller sådan <laughs> øh. men det lyder jo grangivende når du fortæller om det der som det er jo en det er jo et tro det der men tror. det er en, en meget tynd hypotese ja uden at du er overbevist om det, at det er sandhed. Ja, jeg regner det heller ikke for at være det mest sandsynlige, øh, at, at vi er en, en, del af en energi materie øh, ting ude på den anden side af universet. Men det er dog ikke, altså det er ikke umuligt, og det er ikke dybt usandsynligt, og det er en meget, meget beskeden overbevisning. Altså, hun ønsker ikke, at du skal lave om på noget som helst i dit liv, hvis du tror på, hvad hun siger. Hun ønsker ikke din penge, hun ønsker ikke, at din adfærd skal ændre sig. Og det er det vigtige. Øhm, fordi mere har hun heller ikke den her, at bygge den her hypotese på, og hun har ikke nogen påstand om, at du, hvis du gør noget bestemt, så får du en bedre mulighed næste gang. Altså reinkarnationstanken fra hinduismen eller sådan noget crap. Øhm, så ja, det jeg kan godt lide, Jeg kunne godt lide hypotesen. Øhm, og, det der er da en rar tanke, det er det, men, men har du selv et, et eller andet lille fli at tvivl eller tro nok nærmere? Øh, hvad, hvad, hvad tror du, der sker, når du dør? Ingenting. Det mest sandsynlige er ingenting. At, at min hjerne ophører med at virke, fordi at mit hjerte stopper med at pumpe blod og ild rundt, og dermed ophører min bevidsthed også. Det regner jeg stadigvæk for det mest sandsynlige. Så er der så min venindes idé om, at man popper ud og bliver del af en kollektiv bevidsthed. Det lyder fint. Øhm, og og hvis, hvis det er det, der sker, jamen fint, det, det ændrer ikke en promille ved min adfærd her og nu jo. Nej, den er også, også ret, det er også ret, øh, ret vildt en tanke der, fordi så kunne du jo selvfølgelig trække Hitlerkortet og sige, jamen, øh, så skulle Hitler altså heller ikke ændre noget som helst i sit liv, så vil han stadigvæk leve videre på så, den måde. Altså, jamen, jamen, og til gengæld, ikke? Altså, hvis du er den del, den del af den kollektive bevidsthed, der har været Hitler, så når du så sapper ud der efter og skudt sig selv ned i førebunkeren, så kan det godt være, at der lige er sådan en, åh, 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 det, det er jeg ked af. Ja, det kan jeg godt se. Ja, men så, så, tager jeg, så, tager jeg, lige en tur som hest, som straf. Så er det over i igen der, ikke? Jeg tror nok, at han vil blive en rotte eller en kakelak. Nå, tilbage til det der eftertro der, og jeg, jeg, vil, jeg, slår altid eller ofte et, et slag for det, for jeg synes, det er et fantastisk tilbud. Det er efterhånden flere steder i Danmark. Det er København, Odense, Aarhus, og der har været snak om Aalborg også, at og lave en lille afdeling. Ja, det tager desværre sin tid at udvikle, øh, udvikle, det her netværk, fordi det er på frivillige kræfter, og vores politikere vil hellere bruge penge på nogen, der siger social kontrol og islam. Ja, det, det kan de godt sigt, lide. Det, det er det, de godt kan lide. Det der med at behandle religioner ens, det er ikke populært på Christiansborg. Nej. Det er rigtigt. Og det er der, hvor der har været nogle små øh, amerikanske sigter, som for eksempel i Hovedsønden, der har flået under radaren der, med det her sociale kontrol, hvilket fører os over til at snakke lidt omkring din bog eftertrum Blev den skrevet samtidig med, at foreningen blev oprettet? Eller for? Lige præcis. Okay. Det var netop vi arbejdet med at lave foreningen, så havde jeg også fået et tilbud fra Gyllendal om at skrive den her bog. Eller de ville gerne have en religionsdebatbog, tror jeg måske. Ikke? Og så var jeg sådan, at jeg vil gerne lave de her interviews. Og, også, så passede det med, at vi lavede foreningen samtidig. så vi også fik noget, et erfaringsgrundlag at arbejde ud fra. Og mange af de mennesker, der er med i bogen, er jo stadig aktive i foreningen. Um, så det er en interviewbog med, med ni personer, som fortæller hver deres historie, og hvor jeg gerne vil give Christi Douglas anmelder lidt ret i, at det bliver lidt redundant. Det bliver gentagende, fordi at jeg bygger alle deres fortællinger op over den samme formel, der bare hedder barndom, tro, frafald, øh, i dag. Ikke? Um, og så er det klart, når man hører ni fortællinger, at så kommer det til at lyde lidt ens et eller andet sted mening. <laughs> ja, øh, men der, hvor jeg sådan synes, det blev rigtig spændende, det var at sætte dem rundt om et stort bord og sige, lad os lige tale social kontrol. Og sådan og sådan og sådan. Så stillede jeg nogle spørgsmål, og så skød de ellers sted Og så bagefter sagde jeg, lad os tale tvivlsprocess. Hvordan foregik tvivlsprocessen? Øhm, det, der skete, var, at vi kunne overhovedet ikke holde os inden for emnet. Så bagefter måtte jeg sidde og plukke deres input ud og sige, at det hører til social kontrol, det her hører til tvivlsproces. Okay. Øh, men, men det gav bare nogle forrygende øh, muligheder for, for sammenligninger og for virkelig at få spejlet det. Okay. Øhm, især kapitlet social kontrol kan jeg nemlig huske, hvor de sidder og siger, øh, fra Pinsekirken om og mormonerne, sådan, nå, jamen, altså, mine forældre blev da kede af det. Og så er det jo at mine forældre venter ryggen. Altså, og, og så var der ham her fra Scientology, Sonny bol, der bare sagde, nej, men, vi, har, vi har skruet alle knapperne op på 11 i Scientology. Altså, du snakker om i vores første samtale, Frank, at man i Jehovas viden, at man skal helst sladre, ja. hvis man ser andre leve syndigt. Det skal du sgu også i Scientology. Det er din forbandede pligt, at hvis du har set din ven være konen udtro, eller et eller andet, så skal du rapportere det til ledelsen, og så skal du skrive en rapport om, hvad der er sket, og den skal ledelsen have, din ven have, konen have. Og når hele misæren har overstået, og venen har fået på dallerbakkerne og et ordentligt rap over nallerne, så skal han komme og stikke dig hånden og sige tusind tak, fordi du gjorde mig et bedre menneske. Det er Jehovas vidne om igen. Hæleren er lige så god som stjæleren. Fordi hvis ikke du går til de ældste eller lederne i, gruppen, så en eller hvad det kan være, jamen så er det jo faktisk, så er du medskyldig i synden, ja. hvis du holder det for dig selv. Og det er jo bygget op på den der kærlige måde. Ikke? Sådan, så du, kommer ikke, du føler jo ikke, du er en stasi. Du føler faktisk, at du gør en tjeneste for du din bror, der gør ham væk. Bedre menneske. Fordi hvis ikke, det er meget smart bygget op på det der. Har, har du ikke efterhånden så også, at de der samtaler der med de forskellige religioner og mekanismer, får sådan en øjenåbner op? Tænk, at det foregår i Danmark i, i de her år. Det er jo ikke i 1920. Øhm, jo, i løbet af arbejdet, der var vi jo nemlig også sådan, jamen, hvor, hvor, mange mennesker drejer det her så om? Og, og der er ingen kvantificering af det. Der er ikke nogen forskning i det her rigtigt, så det er et kæmpe mørketal. Men jeg lavede sådan en hurtig slag på tasken omkring, okay, der er 8.000 mormoner, der er 20.000 i Hobbes vidner, der er så og så mange i Indre Missioner, Luther's Missioner, og så er der 300.000 muslimer. Og nogle af dem er selvfølgelig relativt moderate, men der er altså en 3-400.000 mennesker i Danmark, der kan være ramt af det her. Øh, og ja, det tal var også større, end jeg regnede med. Øh, meget større. Uh, og og det, det, er, det er også rigtig vigtigt, tror jeg, for, for den brede befolkningsvedkommende, at man ligesom siger, at hey, vi har registreret 4,5 millioner religiøse mennesker i Danmark. Men altså, 4,1 af dem er i folkekirken, og i blandt dem er der meget få, der er reelt set er religiøse. Altså måske 20 procent. Uh, så det her problem... Bevares. Det er ikke repræsentativt for religion i Danmark, fordi hyggeleri er det eneste, der er sådan rigtig repræsentativt for religion i Danmark. Det her er en anden størrelse, men det betyder sgu ikke, at vi skal undlade at kigge på den. Det er jo som om, at vi, vi har lavet et indre missioner, og Jehovas vidner og alle de andre kristne frikirker gør lige hvad de vil i en masse år, fordi det gik ikke ud over os andre. De var ikke voldelige over for os. Men det er jo stadig psykisk vold, der kan opstå imod deres egen børn. Og det, det synes jeg er et, et pinligt politisk svigt at at vi nærmest stadig væk politikere der, der får alt hvad de vil og kan gerne vil ramme moskéerne, men ikke kirkerne. Det er det er sgu ikke særlig hverken kristent eller fornuftigt. Er det en af de ting som du vil kæmpe for for alternativet? Lad os bare få få sat over ja. på hvad det er for et parti og, og har du også opbakning i partiet til til den holdning der? Åh, oh, det er noget af et kaninhul. Alternativets religionspolitik er relativt kortfattet. Vi, vi kom frem til en side. Fordi det er jo en meget tålmodig proces at lave politik i, i ser sådan en parti. Så, så, det, vi kunne komme frem til, det var lighed. Det vi vil vi have. Og så er der så en idé, jeg finder relativt skør, men den er sympatisk, især i mange alternativs nemlig at ligheden imellem religioner og livssyn osv. skal opnås ved at give alle de andre religioner lige så mange privilegier som folkekirken. Hvor min idé er jo, nej, fjern deres privilegier, så har vi lighed. Også lighed for mennesker, der ikke er i liv, religioner eller livssynssamfund. Men den anden idé er om at give dem alle sammen penge og privilegier. Lever i bedste velgående. Øhm, men derudover så har vi, så, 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 så det vil sige, der er to forskellige spor, alternativet kan være villigt til at tale om lighed på religionsområdet på. Og så er der heldigvis også det spor, at vi rigtig gerne vil sætte fokus på exit-programmer. Og, og prøve at hjælpe der fordi det skal, det skal handle om, at vi skal være frie og lige, og det handler så blandt andet også om at kunne række en hånd ud til folk, der har brug for hjælp. Ja, fordi du har jo efterhånden fået en stor indsigt, ikke bare i Jehovas udener, men, men generelt i de her små religiøse grupper, og netop den der sociale krog, øh, øh, kontrol, som der foregår der, og børn, der bliver indoktrineret fra en tidlig alder. Øh, det tænker jeg da også, når du snakker med nogle af dine politikere, venner i alternativet, at de må alligevel se, okay, der er noget galt her. Altså, det, det må vi da få stoppet på en eller anden måde. Ja, ja. Jeg, jeg har ikke brugt så meget af den der øh, Peters argumentation og sige, hey, det her det er jo virkelig synd for de her mennesker, der er fanget sådan og sådan og sådan. Øhm, jeg har generelt ikke talt så meget om det i Alternativet. Jeg har talt om det til vores religionspolitiske laboratorier, men, men ellers ikke. Øhm, men de her taler om det med, de, de forstår det godt. Og jeg kan også. Sige, at det var Alternativet, der tog initiativ til, at der her i efteråret blev afsat nogle penge til netop foreninger inden for, for, for religiøs-social-kontrolområdet. Ja. ja, fordi det er jo noget, der, der debatteres meget i de her lukkede XJV-grupper. Øhm, hvordan, hvor, hvor, hvordan kan vi få politikerne i tale? Hvordan kan vi få dem til at indse... Ja, blandt andet det her med, hvorfor skal Jehovas uden at være et anerkendt trosamfund, når de laver der social kontrol, og så er der blodpolitikken og udstødelsespolitikken, en masse mennesker, der går ned psykisk, og nogen tager deres eget liv, osv. Ja. Øhm Altså, en stemme på Anders Stjernholm, er det en stemme på en person, der rent faktisk vil kæmpe for, ja, i for den den sådan nogle, en sådan en sag? i, <laughs> I den Det er jo der. Ja, virkelig, det var et nemt men, spørgsmål. Men, men, ja, men, der, men der, er, i, politikeren, hvad kan... Jamen, fordi godt du har ved. ret i, der, der er i hvert fald noget i, at jeg tror, mange politikere har ikke lyst til at åbne for den der, for de kan godt se glidebanen. Hvis vi bliver enige om fra politisk hold, at Jehovas vidner sociale kontrol er for skrab til, at de skal have understøttelse. Og man siger, jamen det er fordi, de har en det vil nok være at sige, man har en udtalt politik omkring at vende ryggen til udstøtte, altså udstøttelsespolitikken er bare frygtelig, eller at det er fordi, man ikke må donere, eller man ikke må få blod, at det er det, der er umenneskeligt, og derfor skal de fjernes, så ved de jo godt, at så kommer vi og siger, har I set indre missionsregler? Altså, det er lige så stor grad psykisk vold at fortælle en homoseksuel teenager, at vedkommende lever med kurs mod helvede, fordi den almægtige skaber universet ikke ser god for, hvad han hun går og tænker på. Og så vil de være nødt til at sige, nej, ja, så skal vi også kigge på deres understøttelse fra staten. Og der er balladen jo netop, at indre missioner er en del af folkekirken. Folkekirken har stadigvæk 20 af præsterne, som ikke vil vige homoseksuelt, og det har et element af psykisk vold over sig. Og den diskussion er der utrolig mange politikere, der slet ikke har lyst til at tage. Folkekirken har enorm magt på Christiansborg. Og de har rigtig mange venner. Der er også en anden varm kartoffel. Hvis det er, at de går efter religionen, der udøver social kontrol, så rimer det også lidt på islam. Og den er altså farlig at begynde, fordi ja, hvis du skal begynde at gå efter Jehovas vidner med social kontrol, hvad med alle de her muslimer? Nå ja, men det tror jeg hjertens gerne, de vil. Det tror jeg hjertens gerne, de vil. Det er jo meget populært på Christiansborg. Men balladen er bare, de ved godt, vi står klar til at pege på, at det samme sker. I, især intermissioner og luthersk mission, og også i Pensekirken, og Apostolskirke osv. det, at nogen får... Det er det, som politikerne især godt kan lide at gå ned i og sige, jamen det er jo, jamen i, is islam er der fysisk vold. At du kan... Der er æresdrab, eller du kan få ærestæsk, fordi at du, du øh, har forladt religion. Og hvis sådan at, jamen, i de andre er der psykisk vold. Bare fordi, at der ikke er nogen, der, der får et par på screenet, så skal vi jo ikke gå ind og sige, at det er automatisk er være. Øhm, jeg havde et møde med en politiker, jeg, jeg, undlader at nævne hendes navn, men hun er faktisk på venstrefløjen, og hvor hun siger, jamen, islam er jo den værste religion. Og sådan, det kan du ikke bare afgøre. Jeg kender øh, tidligere Jehovas vidner, som ikke får lov til at se deres børn, jeg tror meget gerne, de ville tage et par på kassen, hvis de kunne få lov til at drikke kaffe med deres døtre igen. Så skal jeg overhovedet ikke gå ind og sige, hvad der er værst her. Slet ikke ud fra det her ene element omkring, jamen der er vold i islam. Og, det, og du kan virkelig høre det, hvis du overvejer debatterne med de her politikere, at de ser sig blinde på den detalje. Som om, at det automatisk gør, at de islam er meget, meget værre. Øh, Jehovas Hoversvidners udelukkelsespolitik kan vi jo begge to godt blive enige om. Det er sagt med også kraftigt. Øh, så, så det handler i utrolig høj grad også omkring, hvad de frygter fra vælgerne. Og, og der er bare noget omkring den her måde, at øh, kristendom bliver i talsat som, som danskhed, og som, som en kilde til store dele af vores kultur i dag. Øhm, hvorfor der også er en stor debat der, hvor vi er nødt til at gå ind og sige, jamen hey, lighed, demokrati, det er ikke kristne værdier. Lad være med at gå ind og tage æren for det. Men nogle gange kan man nærmest høre at Vi havde over i 2017 Og han fik æren for internettet og Nutella Og alt muligt andet Han var bare rød, det fede ikke? Og man så og tænkte, han var påviseligt antisemit Han smed katolikkerne ud af landet Han var ikke engang for religionsfrihed Hvad er det I snakker om her? Der, der er en, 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 en diagnostik af vores historie Og idehistorie Som er håbløst forkert Og som gør at, at kristendom og folkekirken Har nogle fans de ikke burde have Um, og det, jeg kan godt mærke, at jeg rander langt her, men, men det er det, der gør, at Christiansborg er svær at slås med på det her punkt. Fordi helt realistisk, lige nu, der vil det bare kræve, at socialdemokratiet skiftede holdning og sagde, når ja, okay, hvis vi adskiller stat og religion, hvis vi sekulariserer, så er der automatisk lighed på hele banden, og så får Jehovas vidner ikke understøttelse, men så får ingen af dem andet end det, medlemmerne gerne vil betale. Tror du nogensinde, det kommer til at ske, Anders? Selvfølgelig kommer det til at ske. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Spørgsmålet er, hvornår. Og om jeg ser noget i mit arbejde, det handler om at få det til at ske snarest muligt. Øhm, og, og det der er... Må jeg rent videre? Nej, mm -hmm, give, give en gas. Det der er det store skæld her, det er pengene. Folkekirken vil miste 2 milliarder kroner om året ud af et budget på 8, hvis vi skiller kirkerstat. og stat. Øh, fordi så skal de selv indsamle deres medlemskontingenter så skal de sende et shivekort ud i januar og sige, tusind tak, fordi du var medlem af Foreningen Folkekirken. Det bliver lige 2.000-3.000 kroner i snit, er det jo kirkeskatten. Ikke? Og der ved de godt, at der er pænt mange, der vil tage den regning, kolde den sammen og smide den ud, og så er de pludselig ikke medlemmer af Folkekirken. Men fordi deres medlemskontingenter i dag foregår over skatten, det der hedder kirkeskat, som jo bare er et medlemskontingent, så er der op mod en million danskere, der slet ikke tænker over, at de er medlem af Folkekirken. Øhm, og det er de 2-3 milliarder kroner, der bliver slåsset om, når at Venstre og Socialdemokratiet, Socialdemokratiet især ikke ønsker at skille religion og stat. Men hvis der kommer til pas mange unge folketingsmedlemmer, som kan se det i sekularismen, så vil de nok gå ind og fjerne kirkeskatten. For det kan man gøre ret nemt. Man behøver ikke at gå ind og lege med grundloven. Man kan bare sige, nej, kirkeskatten, den skal ikke indsamles. Det kræver et almindeligt folketingsflertal. Så er det plaster revet af i forhold til folkekirkens penge og så får vi en helt anden diskussion. Men tror du ikke også, Anders, <clears throat> nu skal du også være objektiv, ikke? at der er mange, som der er ateister, eller antiteister, eller agnostikere, øh, som er medlem af folkekirken, fordi det er bare meget hyggeligt. Vi er kulturkristne her, og vi har nogle traditioner. Jeg vil gerne giftes i kirken. Jeg tror ikke en Tødel på, øh, på Gud, men det her med at gå op og blive fuldt op af sine erfaringer. Alle de der ting der, og konfirmation og dåb, de her traditioner, og det vil jeg gerne være med til at støtte. Sådan rent kulturelt. Ja, det ville være forfærdeligt, hvis vi, hvis vi ikke havde vores kirker. Mm. Jeg tror ikke bare, der er mange, der det, synes, det er hyggeligt skuespil, det der. Det er der rigtig mange, der tænker. Og jeg har en række argumenter omkring, hvorfor jeg ikke synes, at, at de har ret. Øhm. Hvor meget tid har vi? <laughs> Fordi der, der, der er noget der. Det var sådan, punkt et, som jeg var inde på, idehistorien er ikke korrekt. Den her forening har i de sidste tusind år gjort rigtig meget skade på vores land. Og nu kommer de så og fortæller os, at de er en institution for næste kærlighed. Ah. Altså stadig igen, 20% procent af præsterne vil ikke vige homoseksuelle. De har stadig en problematisk indstilling til kvinders rolle i forhold til mænds... Øh, og, og, og sidder på en stor del af vores kulturliv. Folkekirken er jo Danmarks største koncertarrangør. Hvad betyder det for vores kulturliv? At det er folkekirken, der har de mange milliarder at bruge på koncerter? Det betyder det meget naturligt, at vi ikke har lige så mange ateistiske og religionskritiske sangkunstnere, som vi kunne have. Fordi du kan nemmere leve af dit arbejde, hvis du siger noget pænt om Gud. Eller bare er lidt, lidt hamløs. Øhm, så, så, så det der med, om det repræsenterer en kultur, jamen, det repræsenterer en kultur, vi bevarer på bekostning af hvad? Hvilken kultur kunne komme i stedet? Hvilke ritualer kunne komme i stedet? Hvilke fine forsamlingshuse kunne komme i stedet? Altså, det er meget fint, at du lige nu tænker, om oh, jeg vil gerne gifte sin kirke, fordi det er så flot og bla bla bla. For at blive lidt hård, det er fandme fantasiløst. Hvis du ikke selv tror på det, præsten siger, så er det et eller andet sted også respektløst over for ham, at du gider godt at komme i hans klublokale, fordi vinduerne er pæne, eller hvad, eller året lyder godt. Hvis du ikke tror på det, han står og siger, det er da lidt flabet. Så, så Og, og igen, fantaser dig da til et bedre ceremoni, et bedre, en bedre fest, en bedre markering af, hvad din kærlighed til det her menneske går ud på. Eller når der kommer et nyt barn, når du nogen skal have et overgangsritual. Altså, unge mennesker konfirmation, jeg synes, det er så vanvittigt at vi ikke fortæller dem noget af alt det, vi ved om, hvordan man er voksen i dag. Men i stedet for at sende dem ned i kirken og høre, hvad nogen gætter. Men ligesom dig selv, du fortalte jo også, at du havde været i konfirmation, du gjorde det for gavernes skyld. Ja, ellers fik jeg ikke gaver. Så var ligningen jo hurtig. Så kan jeg godt stille mig op i en kirke og lyve for penge. Så på den måde forstår jeg jo præster, ikke? At men men jeg vil da ønske, at, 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 at der, der var en kvinde fra humanistisk samfund, der skrev en fremragende kronik, kronik i politikken. Ej, det er den kedeligste måde at præsentere, ting på. Hun skrev omkring hendes søns manddomsritual, hvor hun sagde, øh, skidt pyt med gaver, eller du komme med nogle penge, der bliver han da glad for til festen, men langt hellere øh, inviterer ham ud. Alle jer, der kommer med, alle onkler osv., inviterer ham ud, Lav noget, som du har forstand på. Fortæl ham om den del af livet. Så han røg på fisketur med en, der vidste noget omkring, hvordan man overlevede i det fri, og han røg på museum med en eller anden tante, der vidste noget om naturhistorie eller whatever. Han fik alle de her voksne menneskers input til, hvad, kan, hvad, hvad er der ellers i voksenlivet? Og så en fest. Sådan som man rent faktisk sagde, hey, nu er du blevet 14, og du er teenager, og det er forvirrende, og der er pludselig meget mere ansvar og en helt anden verden. Lad os klæde dig på til den, frem for at sin, ham, ham, med kraven nede fra kirken fortæller dig noget om en gammel grønspættebog. Så man laver sit eget nye ritual. Det lyder da også meget godt. Eget til nye den. ritual. Vi kan gøre de her ritualer så meget mere vedrørende. I stedet for at holde fast i noget, som, som en femtedel af os stadig tror på. Det bliver jeg jo ved med at holde fast i. 20 procent af danskerne siger, at de tror på, at Jesus var Kristus. 65 procent kalder sig kristne. Man kan bare høre det retorisk. Der er der et eller andet kæmpe... Det tager det jo bare som et... Altså, når jeg i kirke ser dit retorisk, jeg tager det som et lille skuespil. Det er jo et teaterstykke. Hvor, men altså, jeg har faktisk haft sådan en holdning som dig engang. Mm. Øh, hvor jeg faktisk besluttede mig for, at, at det vil jeg slet ikke støtte. Jeg vil ikke engang komme til konfirmationer og dåb, fordi det er jo simpelthen en stor løgn osv. Nu har jeg sådan ændret øh, lidt holdning til det og siger, ja, hvad der jeg tager det som et teaterstykke. Men jeg, jeg, kunne aldrig finde på at stå og, og synge med og armen og lade mig være med i teaterstykket og gå op og få nogle oblater derinde i munden der. Men, men, nu har du en meget stærk holdning til det der. Har du så stærk en holdning, så du heller ikke selv kunne finde på at deltage i en konfirmation og komme ind i en kirke? Jeg definerede det for nogle år siden. Øhm. Da, da, også da der var udsigt til, at næste nevø skulle konfirmeres. At jeg sagde, jeg kommer gerne til både barndom, og bryllup og konfirmation nede i kirken, eller en, eller hvor end det foregår. Hvis du tror på det. Hvis brudeparet tror på det. Hvis forældrene tror på det. Hvis konfirmanten tror på det. Så kommer jeg gerne. Jeg kommer ikke for at se dig hygge i kirken, fordi du synes, vinduerne er pæne. Eller fordi, at så bliver bedstemor glad så kommer jeg til festen bagefter. Så du kom ikke? Han er ikke blevet konfirmeret. Det blev jo udskudt på grund af corona, og så kom der en mail, og øh, det sidste sommer, hvor han sagde, jeg kan ikke med god samvittighed blive konfirmeret. Så han blev non-firmeret. Så han får snart en, en stor manddomsfest. Øh, og så kommer jeg også til at give ham en kæmpe krammer, for, for at turde tage det standpunkt der. Og der er der ikke mange af dine venner eller familie, der så siger, du er alt for firkantet? Anders, du tager det alt for tungt, og du tænker for meget over det. Og vi lever i 2021, og kirken har jo også ændret sig. I dag er der jo kvindelige præster, og ja, der er nogen, der ikke vil vige nogen homoseksuelle, men det er jo altså noget fortæl, og så videre. Lad være med at være så firkantet. Det, det, tør de sgu ikke. Det tør de ikke sige. Eller også så orker de ikke, fordi så er de jo tvangstil. Altså, nu, lige nu, der har mennesker lyttet med i en times tid frivilligt, Prøv at forestille dig at sidde til en familiefest, og jeg sidder der med pegefingrene og peger over med at Jeg tager fat i en pive, og så peger jeg med den, selvom jeg ikke ryger. Altså. Og så har man altid ret, dem der peger med en pige. De har altid ret, sådan er det. Altså, jeg elsker jo at tale om det, men det er virkelig ikke alle, der har den her fetish. Så, så jeg tror, der er rigtig mange, der holder sig fra at åbne Pandoras æske. Men nu er du også blevet så gammel efterhånden, og har fået din livserfaring. Kender du også efterhånden din, din besøgstid, så nu gider folk ikke høre mere på dig? Det håber jeg. Jeg er jo glad for at komme ind i en podcast og kunne smide hele bullish på bordet. Øhm, men lidt jævnfør, sådan, hvad har man overhovedet en chance for at påvirke? Så når som helst næsten, jeg tror, der bliver åbnet for det her, så prøver jeg altid at finde ud af, jamen, hvad er der på din banehalvdel? Fordi så skal jeg nok komme derover og spille, og så prøver jeg at åbne den der lille fli af, af, indsigt omkring mit virke og tvivl i dig, hvis, hvis vi har en holdningsforskel. Øhm. Og når folk siger, jamen, hvorfor dog er det så vigtigt, når religion er så harmløst i Danmark? Og så er man nødt til at sige, jamen, det, det, som jeg lige har sagt, det fucker med vores kulturliv, det fucker lidt med børnenes uddannelse, det har vi slet ikke været inde på, men kristendomsundervisning i folkeskolen holder os jo fra at lære dem et mere komplet idehistorisk fag, eller måske noget mere samfundsfag. Og det, det er ikke økonomisk fair, og der er virkelig nogen, der slår sig, når vi kommer over i, i eftertrosegmenterne. Så de ligesom er ligesom klar over, at det her er da stadig alvorligt i Danmark, vi undlader bare at kigge på det, fordi der er nogen, der gerne vil have, at vi ikke tænker over det. Det er så hyggeligt på den kirke der, ikke? Den mm. kirkebryllup. Nå, Anders, øh, ja, nu er tiden jo gået jo. Altså, vi havde jo faktisk snakket om inden da, jeg havde sendt dig et link til Jehovas Unders hjemmeside, øh, fordi nu, var, nu er du en af de største altså, tilhængere, eller hvad kan man sige, du, du repræsenterer et artistisk øh, selskab, som du i øvrigt ikke er formand for mere. Det er, Nej, ja, er simpelthen, jeg er er det, er lande, ja. Øh, men, men, men jeg synes bare, det kunne være sjovt, at du gik ind på Jehovas Vidners egen hjemmeside, og jeg ved ikke, om, om der er bare et enkelt sted, som du har ja, men, du Skal vi ikke lige tage det som ekstra nummer så? Lad os lige tage det som ekstra nummer der, fordi øh, så lytterne der er også tidligere Jehovas Vidner. Hvordan, hvordan opfatter en, en ateist det, der står inde på JW? Og er der faktisk nogle gode argumenter, eller kan det pilles fra hinanden, Anders? Og du sendte mig specifikt noget om, om evolutionsteorien. Um, som og vi to lige en snakker om, inden vi gik i gang, hvor, hvor, hvor jeg spørger til, hvor, hvor vigtigt er det her for for uh, det enkelte Jehovas vidnes overbevisning? fordi mange af de hardcore kristne, jeg har talt med, de Grenov for eksempel og sådan der, så, så når det kommer til evolutionsteorien, så er de med. Vi har ikke så mange kreationister tilbage i Danmark, men du forklarer mig så, at det her kreationistiske standpunkt er meget vigtigt, at man får undermineret videnskaben og dermed også oppe religionen, som det der har svaret på. Man får i hvert fald man, man får brugt videnskaben hver gang det passer ind i Jehovas vidners narrativ. Men lige så snart det, det handler om udvikling og så videre, ja, den, den her kreationist, det er super kreationist og vidner tror mm. overhovedet ikke på et et eneste lille bitte, bitte sandskorn fra øh, det, som du står for i ateismen der med udviklingsteorien. Og der har de altså lavet den der, øh, ud af mange, de har også lavet mange bøger, men der er en side, der hedder Fem gode spørgsmål om livets oprindelse. Og det er blandt andet, hvordan er livet opstår og findes der simpelt liv? Og, og det, det første, jeg bemærkede, det var overskriften, og jeg tænkte, jamen, I er på vej ind i en gedin her. Ja, det er en strømmand. For, Fordi evolutionsteorien siger, som udgangspunkt, intet om hvordan livet er opstået. Evolutionsteorien starter ved de første ensællede organismer. Hvordan de kom til, det er ligegyldigt. Charles Darwin var, var så vidt jeg ved, ikke inde på det, fordi det er ikke relevant. Men for, det er jo ikke ligegyldigt for en kreationist, for at Jehovas Svødende siger nej, fordi det, det er jo kommet af sig selv. Men, men det er jo der, hvor at, at repræsentationen af din modpart er vigtigt, hvis man skal vurdere nogle menneskers indstilling. Og man kan høre det her, så går man ind på, hvordan er livet opstået? Spørgsmål 1. Øh, og så siger de, mange der tror på en evolution, vil fortælle dig, at livet opstod for milliarder år siden ved bredden af et tidevandsbassin, eller dybt nede i havet. Øh, det er ligegyldigt. Punkt 1, det er ligegyldigt. Og punkt 2... Det er klart fåtallet af folk, der tror på evolutionsteorien, er alle os lægefolk, som overhovedet går i gang med den diskussion. Vi er glade for, at nogle forskere prøver at genskabe de betingelser, der kan have gjort, at ikke-organisk liv blev organisk. der er jo nogen, der siger, at det ikke kan lade sig gøre, at det må være kommet ud for rummet og sådan noget. Igen, det er skidelig Det vi godt kan se, det er, at fra encellede organismer og frem til i dag, der har livet helt åbenlyst taget den her udvikling, hvor at livsformer i et givet miljø langsomt ændrer sig over tid for at bedre at tilpasse sig miljøet, fordi dem, der ikke gør, de dør. Øhm, og, og, men, men den her side, den kredser rigtig meget omkring det her med, hvordan er det opstået? Hvordan er det opstået? Og, og meget forfærdeligt havde vi jo en videnskabsminister for nogle år siden, Esben Lunde Larsen, øh, som er fra Ringkøbingegnen, og som vidderligt sagde, jamen, øh, jeg bekymrer mig ikke om jordens alder. Og han brugte også formuleringen, hvordan molekyler er blevet til mennesker, som er sådan en amerikansk kreationist formulering, molecules to man. Og det er igen det der med, jamen fra molekyle til liv, det er vi ligeglade med som udgangspunkt. Det er stadig meget langt væk i hypoteseland for, for meget nørdet videnskabsfolk, men hvordan ensællede organismer blev til mennesker, er så godt som et faktum, og er ja, grundlaget for al biologi, som er grundlaget for al medicin, som er grundlaget for al psykologi, som er grundlaget for vores sociologi, og dermed vores omgang med hinanden i sidste ende politik, og hvorfor det er så svært at diskutere. Så for fuck's sake, var det vigtigt, at det bare bliver anerkendt snart. Nu går jeg jo lige tilbage i Jehovas Vinders ikke nu, ved jeg, hvad I, nu, nu skal jeg forestille mig, hvad jeg vil sige dengang. Og så vil jeg også sige til dig, Anders, nej, nu prøver du faktisk at snakke udenom, at du ikke vil diskutere det. Jeg synes faktisk, det er ret vigtigt. Øh, du siger, at det er lige meget, hvordan den første celle egentlig opstår. Nej, det er det ikke, fordi ingenting kan komme af sig selv. Som Paulus skriver, og så viser der i på Bibelen, et hvert hus bygges jo af en eller anden, den der har skabt alt af Gud. Der er ikke noget, der kan opstå, ikke den mindste lille celle, ud af ingenting. Der må være en kraft bag. Okay, jeg er ligeglad med, hvad en eller anden gang har skrevet. Hvis hans argument er godt, så kan vi tale om det. Men bare det, at nogen har sagt noget, det kan, det kan jeg ikke bruge til noget. Og det her med, at noget skal være kommet af noget andet, det kan vi da ikke være sikre på. Hvordan skal det kunne lade sig gøre, at noget opstår ingenting? Aner det ikke? Tænker du, at vi nu er i... Nu er tilbage i 2021. Ja. Men tænker du, at det er simpelthen fordi, at vores bevidsthed ikke er... Det er først om 210 10 millioner år, så vi, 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 vi kan regne det ud. Øh, nej, nu får vi at se. Om, jeg har, jeg har, tror, jeg har et par gange har påstået, at vi godt kan få svaret inden for min levetid. At der var en, en ung matematiker i England. Nej, han er vist amerikaner, men hedder Jeremy England. Som definerede matematikken omkring, hvordan uorganisk materiale kunne blive til organisk liv. Øh, altså, ikke, jeg har været inde og hans regninger, men. men, men der var nogen, der som ligesom sagde, hold da kæft, han har lige pludselig peget på noget her. Og, Matematik er nærmest magi, i min øjne. Men, men der er noget der, og så er der nogle fysikere, der kan tage den matematik og gå i gang med at sige, okay, så er det de her betingelser, og bla bla bla, og nogle biologer kan så gå i gang med at opstille forsøgene. Og jeg lever der forhåbentlig 40 år endnu, og der er der måske en god chance for, at de rent faktisk kan sige, fuck mand, det lykkedes os at lave ursumpen. Nu ved vi, at det, det lå sig gøre på jorden under vores betingelser. Øhm, men om det lykkes eller ej, er ikke så afgørende i forhold til, at... at vi vil gøre os selv store tjenester som menneskehed. ved vil bare anerkende evolutionsteorien som et, et biologisk faktum. Altså, ja, nu skal vi ikke gå videre, fordi der er jo rigtig mange argumenter. Nej, du må endelig fortsætte. Altså, der er var jo flere manipulationer er, er, i det der, du der tekst. Jeg... Men, men Anders, så hvis du lige tager et par stykker mere højst. Ikke? Ja. Øh, <laughs> men der er jo også det, Jeg synes, når jeg har haft den med, med en creationisten der, der siger, jamen, ingenting kan opstå. Så er det, det ligger lige til ben så siger jeg, jamen, hvor Gud så kom fra? Lad os bare sige, det er Gud, der er skabt. Du har lige sagt, at ingenting kan opstå. For den, jamen, det, det Gud stor til, at vi kan forstå. Det kan mm. vi slet Så de bruger jo egentlig det samme, når det er, med det, der man stiller dem spørgsmål. Ja, for, ja og det så kan der når, fra. ja, når du kan få lov til at definere Gud lige på den måde, du har lyst til, jamen, jamen det er jo et mirakelkort. Han er almægtig. Ja, jamen, det, og jeg kan ikke lade være med, at nogle gange synes, det er flabet, når de siger, at Gud er ikke af vores tid og rum. Hvor jeg er sådan helt, ej, nu, nu håber jeg sgu lidt på, at han viser sig en dag, og at han er det. For det, det, det kan I virkelig ikke vide. Gud kunne godt være en eller anden super avanceret livsvorm i det her univers, som har skabt planeten for 6.000 år siden, som I også siger, og alt muligt. Det er væsentligt mere sandsynligt faktisk, at Gud er af den her verden, hvis noget som helst i Bibelen og Koranen skal give mening, end at han er en, en, en transcendent skabning, der har i gang universet, og alt det tilfældighed, der så er fuldt efterfølgende. Så, så det, det, er så flabet det der med at sige, at han er faktisk slet ikke af den her verden. Det ved du ikke. <laughs> Nå, hvad har vi flere uh, spændende? Ja, men, der kommer sådan nogle ting, når man læser på det her. Ikke? Har alt liv en fælles stamform? Og så kommer de, hvad hævder mange forskere? Øh, øh, og så videre og så videre. Og så sådan, hvad siger Bibelen? Så man tænker, nu er det relevant? Og så der bliver det sådan helt galt, når, når de så går ned og siger, men, øh, øh, nu er der kommet nogen, der siger, at Darwins træ er faldet. Der er det sådan en cherrypicker, de jo lige og siger, om den her kloge mand og den her kloge mand, han har sagt sådan her. Mm -hmm. Og så kommer der noget omkring en eller anden lærebog, hvor at nogle dyreskeletter ikke var skaleret i forhold til hinanden. Altså man sådan cherrypicker nogen, der har skrevet en dårlig lærebog. Som om, at, at så har man et modargument imod hele sagen. Men det er jo sådan lidt ligesom at sige, at hey, den her ene religion har sagt sådan, så religion er noget bras. Det man også kalder en fejlslutning, at man man tror, fordi man har fanget et delelement i modstanderen, så er de automatisk taget fejl. Og, at de nævner engang, hvilken lærebog, det fandt jeg meget fascinerende. At det de er gode til, det der, ikke? Øh, men altså, synes du, når du sådan scroller lidt ned, jeg skal nok lægge et link ud på YouTube, sådan så at jer, der er ateister, der har lyst til lige at se, hvad er det, vi sidder og kigger på, så kan I sidde og kigge igennem, men umiddelbart, når du nu ser, jeg ved godt, det er mere form, end det er indhold, ikke? Øh, men, men umiddelbart, når man scroller ned igennem, så ser det da meget tilforladeligt og og det er logisk ud. Altså det er ikke fuldstændig simplificeret, som det er, jeg nemt før, det. med før. Det med, med, de går ned i molekyler og celler og, og argumenter. Og, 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 det, og det gør de også med vilje. Yeah. Øhm, altså det, det er jo en appel til autoritet. Fordi jeg er heller ikke biolog. Øh, så, så når jeg læser meget af det der, så er jeg slet øh, RNA, DNA, hvad er det? Altså, det er blot for at gøre det tungt, vil jeg påstå. Yeah. Øhm, så, så man bare appellerer til, jamen ja, jeg siger en masse kloge ting. Stol på mig. Og det er, man, kalder det en appel til autoritet. Man kan også nogle gange, hvis man prøver at diskutere med nogen, og de siger, jamen er du præst, eller er du imam? Nej, det er jeg fløjtende ligeglad med, hvad du har for en titel. <laughs> altså, så, så der, den er der rigtig meget af her, og ser den her snak med, at det skal blive sådan, så teknisk som muligt, snarere end at køre på sådan, giver det mening. Hvad mener du, det der spørgsmål 4 har alt liv en fælles stamform? Yes, det, det var der, hvor jeg synes, det blev lidt mere fair, fordi nu snakker vi ikke om livets opståen, nu snakker vi om, kan den encellede organisme øh, køre på? Og altså i slutningen af det blev jeg sådan rigtig sur. Øh, der skriver de deres fakta og spørgsmål. Ja, jeg elsker jer også. Øh, altså de nævner bare faktum, to af evolutionens fundamentale opfattelser, at livet har en fælles samfund stamform og at nye hovedgrupper og kropstyper er et resultat af en langsom ophobning af små ændringer, bliver anfægtet af forskere, der ikke støtter Bibelens beretning om en skabelse. Jeg elsker, hvordan de ligesom siger, hey, de her mennesker køber ikke vores idé, men de er stadig enige med os på det her ene punkt. Ja. Uden sådan, altså, ja, de har nævnt en, to, tre stykker i brødteksten inden da. Det er et eller andet sted igen blot en appel til autoritet. Det er ikke som sådan, altså, ja, det er et faktum, at de, de er ikke med på evolutionsholdet, men de er for helvede der i undertale. Også, men det bliver der ikke nævnt noget om. Øh, øh, og når de siger, at ja, spørgsmålet er, når man tænker på den strid, der er om grundpillerne i Darwins teori, der, der, der er ikke som sådan en strid. Der, der er bare nogen, der tjener penge på at have et alternativt udgangspunkt. Og måske også tror på det, de siger, men det er ikke det samme som en strid. Øh, og så sådan, at de bliver ved med at køre hele tiden på, at åh, de første liv var ikke simpelt. Fordi når vi, når vi brækker en celle ned, så er der jo DNA og RNA og bla bla bla, og der er liv ind i den og sådan noget. Men det at det ikke er simpelt, betyder jo ikke at det ikke er opstået naturligt. Altså især tror jeg netop, at måske mange designer vil gerne designe ting så simpelt som muligt. Og hvis Gud var så dygtig, så havde han måske ikke behøvet at gøre det så komplekst. <laughs> Nej, så, så der er bare sådan det, det, det der men, men er det sådan nogle argumenter, som du også kunne have fået i en eller anden frikirke, hvis du var i et debat med nogen? Så kunne de bruge lidt det samme instrument oh, yeah. og, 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 og snakke sig udenom, og så kunne de name droppe nogen og så sige, ja, men selv inden for øh, darwinisterne, så er der faktisk fundamentale øh, grundopfattelser, som de er uenige og strides om, og, og så ja. står der der, det er nu også rigtigt der. Jeg, jeg kan huske den debat, jeg havde med Christopher Kruse en, øh, en fyr, der vist er i gang med at få en ganske udmærket karriere som frikirkepræst op og køre, og også er apologet, altså sådan en, der går ind og siger, at mit standpunkt er korrekt, så nu vil jeg lære at argumentere for det, som er en meget uvidenskabelig indstilling til, til viden. Øh, der gik han på et tidspunkt i gang med noget omkring uendelighed og skulle være umuligt, fordi hvis man blabber det, blabber det, de altså om uendelighed er muligt eller ej, er jeg fløjtende ligeglad Om universet havde en start eller er uendeligt, igen, uden for min rækkevidde. Og jeg havde lidt lyst til, da han gik i gang med det der, at han var færdig, at, prøve at spørge ud i salen. Er der nogen, der kan gentage, hvad Kristoffer lige sagde? Er der nogen, der begreber, hvad der foregik, og kan forklare mig det i andre på en anden måde? For ellers så var det bare en lang appel til autoritet. Lidt, lidt, samme følelse, du har, når du sidder og kigger på JV. Lidt, lidt ligesom nej, var jeg ligeglad med, hvordan RNA hænger sammen, fordi det kan stadig være Gud, der har lavet det, eller naturen, der har, at det er opstået til Det er ikke et bevis i sig selv hverken for det ene eller det andet. Nej. Altså, du vil, en biolog vil heller ikke sidde og sige, nå, men vi prøv at se, er næringsdreng? Derfor er jeg ikke god. Nej, det er da ikke et argument i den her sammenhæng. <laughs> men det er, det er rigtigt, som du siger. Jeg tror, det er simpelthen bare en måde at, at få folk til, I, hvor lyder det klogt, det her. Var der meget ethos, og det er en videnskabsmand, og ja, jeg kan dog nok forstå det, men det ser rigtigt ud. Og... Ja. Der er jo beklageligvis øh, forskning, der snakker om, at vi opfatter 10-20% af det, vi hører. Og ja, 20-30% af det, vi læser. Og det tror jeg, at der er rigtig mange mennesker, der udnytter til at sige rigtig meget fjold, leveret med stor overbevisning. <lødselig> lad det være det sidste ord. Og så en stor opfordring. Jeg har faktisk også rosa anerkendelse til dig. Den skal vi lige have med. Det er meget vigtigt. Ja, det lød, det lød jeg, jeg, jeg lige super vigtigt. Ja, kom med din skulder. Sådan der. <kør> Fordi så altså, sent som I går inde på en uh, XJV-side inde på Facebook, Uden at jeg har sagt noget omkring, at vi skal mødes i dag, så er der en, der skriver, at der er nogen, der har læst den der bog Eftertro. Den er jo fantastisk. Og en masse øh, kommentarer. Ja, der er siderne ved at ryge af. Så, så den har altså en stor hjælp derude. Netop fordi, som du siger, at den styrke er, at den også sammenligner med andre religioner, ikke bare Jehovas vidner. Så det skal jeg lige huske, at Rose anerkendte for. Og så det, det er jeg glad for. Ja, den, den solgte aldrig så meget, så jeg, jeg, jeg er glad for, at den bliver læst. Ja, yeah, og den koster et par hundrede kroner, overskud i går til eftertro. Altså, vi sælger not den igennem foreningen i hvert fald. De sidste eksemplar, vi har fingrene i, uh, beklageligvis røg halvdelen af opladet på mystisk vis i Gyllendals Lager. Uh, vi har tilbudt at komme ud og lede. Uh, Der har ikke okay. været en apologet forbi med en tænsegæske. Må, måske, ikke. måske. Ikke. Så, så de fysiske eksemplarer ender med at blive en mangelvare. Samle i fremtiden. Det er et investeringsobjekt. Køb dem. <laughs> jeg har hørt dem på lydbog jo. Udmærket oplæser. Så det kan du også gøre. Mofibo ligger derinde jo. Ja, han, han er, gjorde det faktisk rigtig godt. Ja, det jeg synes, var meget nysgerrig faktisk... omkring, hvordan han ville klare de der kapitler med syv forskellige afsendere. Ja, udmærket diktion og det hele. Og så igennem Gyldendal, Det var ikke bare sådan et lille, bitte firma. Altså, det var noget... Ja, det, og så underminerer vi lige med det samme den efterfølgende min debatbog, du er jo ateist, som er udgavet på, på for, forledet pres 2, så, <laughs> som også er et, men det er sådan mere et, et slag for ateisme, hvor den der eftertro jeg, henvender sig til folk, der på vej ud af for eksempel Jehovas Viden. Du, du er jo ateist, den er sådan, ej, den henvender sig sådan set til alle, fordi vi inddeler religionskritikken i forskellige grupperinger, men det er bare 110 sider, der blandt andet taler om, hvorfor man åbent og ærligt og skal proklamere, at man er for det fælles bedste skyld. <laughs> Super godt. Og så håber jeg virkelig inderligt, at der er nogen i Jehovas vidner, som du kan jo skrive til dem på jv.org, Org, der kommer for en samtale med dig, og så skal vi se, om, om, du kan rykke noget ved dem, eller om de kan få dig til at konvertere til, til sandheden. Nå ja, nu, har, nu, lærte jeg jo, at du har Jehovas vidner, der sidder og lytter, selvom de ikke må. Øhm. Så I kan altid sige, at I fandt invitationen et andet sted, hvis I sender mig en mail. Ja, og du er ikke frafanden. De må meget gerne snakke med dig. Meget gerne. Ej, hvor dejligt. Tusind tak, fordi du ville være med i dag. Ja, selv tak.